Hej YouTube. Så. YouTube. Nå. Jeg vil synes, vi skal over. Vi vil spille noget Black Ops 2 Zombie for jer. Ja, du burde spille multiplayer, synes jeg. Nå, det er meget sjovere det her. Så efter min mening. Min. Nej, den er min, mand. Vi vil bare have den. Ej, tak. Ikke helt. Grim kæle. Jeg har råd til at lukke sådan, eller på appen herude. Den er herude, ja. Og så tager jeg råd til at komme hen og købe noget. Der er jeg. Fedt for dig. Oj, luksus allerede. Fik du Raygun? Ja. Luksus. Og du var kun i runde 1, du allerede fik den. Jeg har råd. Ja, du render bare over køber. Og så står jeg bare allerede til at finde mig godt. Og så hvis jeg gør. Det gør jeg faktisk. Fedt våben. Og det er yndlingsvåben der. Hvad er det? Det er sådan et, der du kan one-shot dem her op til de der 5 runder. Må lige se. Op til de der, helt op til 7. Prøv at stå stille. Og der. Det er rigtig god, vil jeg sige. Okay, der var lige stavefejl der. Okay, så. Og jeg har fået det der ekstra. Oh my god. Nu skal blive lidt stille. Hvis du kan snart os. Jamen, vi nævner. Ej, lad nu være for helvede, altså.
Insta-kill. Fuck, han er aggressiv ham der. Aggressiv Ole, mand. Vil du have æren af at få den her? Ja. Ui, jeg tager springet. Hold på overlevet. Jeg har kom. Ja, er du. Kom nu. De mindste vi ikke sætter op. Ja. Lemon og... Derfra. Slap af. Max ammo, yes. Max ammo. Jeg løber altså herfra. Okay, jeg tager den her, jeg redder dig. Jeg kan spænde en granat. Okay, jeg er omringet, mand. Jeg var omringet. De presser mig ind i et hjørne. Jeg smadrer lige de fleste. Jamen det kan jeg ikke. Jeg tager ikke chancen. Du burde gerne selv spawn, og det gjorde du ikke. Jamen det er også fint nok. Så får jeg nogle penge. Jeg skal ikke købe et nyt våben. Jeg havde mest brug for det. Okay. Yes! Luksus. Ja. Yes, man, jeg fik også luksus. Fuck! Hjælp. Hurtigt dæk. Okay, jeg lokker dem væk. Jeg ser hvor langt jeg kan lokke dem væk. Jeg dækker. Okay, vi kan ikke holde dem væk. Jeg er ikke flere ammo. Jeg skal reload. Jeg kan spænde et. Double points. Pis. Jeg kravler over hjørnet. Jeg dækker dig. Skynd dig. Fuck, det var skidt det der. Man skal ikke tage. Til gengæld tjente jeg fandme kassen. Ja, okay, jeg skal skynde mig væk herfra. Det er ikke særlig nemt sted at holde det her. Jeg tror heller, jeg var væk herfra. Lige snart der er plads til at komme væk, så skal vi væk. Sådan der, jeg er væk nu. Jeg vil da holde herhen. Jeg har prøvet at se. Pas på, der kommer 2. 3. Eller mange. Ej, jeg er nede, mand. Fuck, det var hurtigt, mand. Der er mange. Fuck, der er 1 million. Efter dig. Prøv at se, hvor mange der kommer nu. Ja, jeg er indespærret. I'm springing! Nu er showet! Jeg vil bare kravle rundt og efter dem, for at kigge på, mand. Der er bare 1 million efter dig. Så er det ikke sygt. Fuck! Overlevede du? Jeg er ikke engang færdig, mand. Jeg er døde. Og roligt, de spawner igen. Fuck, der er 1 million, mand. Så er det meget galt. Nå, der er sådan en lille sød en tilbage. Nå, hvor du
grimme, de dømmelige møgluder, mand. Den kravlede simpelthen bare, for den også er en klam baby. Swanshman. Jeg tror, vi er åbner den her dør her. Ja. Det var lidt dumt, når det var, at jeg næsten havde råd til at upgrade den her. Vi har en rold. Jeg skal hen og købe en MK14 ting. Oh my god, så er der noget, mand. Mange gange skal jeg lidt dø af gangen. Fuck. Bare fuck, der er en million, der kommer der bare så du ved det. Der er mere end før. Så mange der er. Hele lortet kommer ind. Men nu kommer hele lortet på så mange der er. Jeg har ingen til det her. Slap af. De er bare helt væk, dem der. Nu tror jeg nok, at lort kommer. Ja, men jeg tror bare, du skal skynde dig væk. Jamen, jeg vil se, hvor længe jeg tager den. Yes! Boom! New round, man! Hvis du kan åbne den dør, ikke, så er du nok været død nu. For jeg så dernede, der var over 50 efter. Sådan der. Nu har jeg også en psyko-rulle, Marie, mand. Yes, jeg fik den på. Okay, så vi løber. Fuck, jeg tog mange af dem bagfra der. Insta-kill. Fik jeg lidt del af dem. Fuck, der er mange efter mig. Mate, skynd dig med. Skynd dig herop. Skynd dig herop. Og vi har bare over, okay? Jeg nakker dem bare. Men det er godt ting. Nej, det sker bare ikke det der. Mere money. Hurtigt rend over og gør et eller andet sådan, så der du får nogle flere penge. Jeg er ikke til. Nå, bare gør det. Fuck! Fuck, jeg skal. Hurtigt redde mig, Minks. Du kan. Jeg dækker dig hurtigt. Skynd dig at dække mig. Ja, jeg dækker dig. Men nu skal vi skynde os væk, vi skal. Ja, det kan jeg godt love for, at vi skal. Jeg skynder mig heroppe i huset. Nej, for fuck, jeg er over trappen. Skynd dig. Jeg kan ikke, jeg er selv træt. Nej, kun 10 runder. Fuck på nederen. Nå, men jeg Det håber var kun 10 runder. du også det. Nå, men vi må tage en revanche anden dag. Ses YouTube. Jeg ses YouTube.